Alvin, hvad laver du? Hvad har du gjort? Suppe på papiret. Og hvor går det hen? Alvin. Ja, nu på. Jeg vasker papiret. Vi skal vaske papiret. Se, nu tager du papiret og lægger her på og tørrer fingrene. Der. Far, det er fint, du lærer. Elvin ikke. Og hvor går det hen? Det der? Nej. Hvor går det her hen? Skraldespanden. Put det her i, så putter vi det. Ja, Elvin. Hvad er der lavet til papir? Nej, du gør det ikke engang til. Ja. Nej. Alvin. Alvin, nej. Alvin. Alvin. Ja. Tør fingrene i papiret, Alvin. Hvor skal det fingre? Ja. Alvin? Alvin? Hvad laver du? Nej. Gud. Jeg skal sige det der.